Damgaard, hvad synes du om Beckmanns ord? Jeg synes, det er rigtig flot. Alle klæder jo en rose, ikke? Så det er smukt. Erson og Lorentzen, Mikkel Beckmann, hvad synes I om hans ord? Ja, det er vel okay. Det klæder hans stil. Hvad så med, han skifter tit frisyrer? Er det noget, I begynder at gøre resten af truppen, eller? Nej, men han skifter så tit, men nogle gange så får han lavet det sådan så lidt tydeligt hanekamp, men han kan bære det, så det er nok derfor, han gør det. Der er mange, der har sagt, at efter du flyttede ind, så er han begyndt at blive klippet noget tid. Er det dig, der klipper ham? Nej, det er ikke mig. Det er ikke dig? Nej. Er det en frisør? Eller hvad? Det er siderne i starten, det ved jeg faktisk ikke. Altså, men jeg ved, at han bliver klippet af en frisør nu her på det sidste. Okay. Men i starten der har det været meget sådan tæt i siderne, og der ved jeg ikke, om man selv har gjort det. Tak. En lille snak med Mikkel Beckmann, Randers FC Nu TV. Mikkel, du har masser af fodboldtalent og alt det der, det ved vi en hel masse om, men det gider vi ikke snakke med om. Der har været en masse snak omkring dine frisyrer og sådan nogle ting. Mm-hmm. Men det er også noget med, at du har en hund. Ja. Der har et italiensk navn. Det er rigtigt. Det er rigtigt? Ja. Vialli. Vialli? Mm. Og du har engang haft Vialli klippet eller sådan noget, så den kom til at ligne rotte. Det tror jeg sgu, han ligner mest, når han er i bad. Ja. Ja, han er en lille en. 2 kilo. Okay. Ja. Er det rigtigt, at den gang blev klippet så grimt, du ikke ville gå med den ude sådan offentlig? Ja. Ja. Det er det faktisk. Det var jeg ikke stolt over. Ja, okay. Men nu har jeg tømmermænd og har været på kinesisk restaurant, så der er totalt dårlig mave. Ja. Så det er måske lidt sløvt, det her interview. Men med hensyn til dårlig mave, har du nogensinde haft sådan en oplevelse, hvor du har haft dårlig mave, hvor du har været i udlandet? Ja. Kan du fortælle, hvad der skete? Hvis jeg siger noget med en rose. Ja. Jeg har mange informationer, synes jeg. Ja, men det var på en studietur engang i 2G, hvor jeg var i Lissabon. Og så valgte jeg tror det var anden aften eller sådan noget, så valgte jeg at springe i en havn, hvor der lå en masse døde fisk. Jeg synes, det var sjovt at bade rundt der om natten. Og så købte jeg en eller anden rosesælger på strøget, købte 2 roser og åd alle rosenbladene. Og det endte så ud i, at det kom ud sådan i begge ender de 3 næste dage. Så det var flot. Familie, du har nogle søskende, ikke? Altså, du har en lille søster. Storesøster. Storesøster Line. Ja, det ligner en storesøster, eller en lille søster, men der er en storesøster. Hun er stor, hun er sygeplejerske. Det er rigtigt, ja. Du kan nok godt regne ud, jeg har jo snakket lidt med Line og sådan nogle ting, og så har jeg jo sagt til Line, er der noget, som vi kan drille Mikkel med, fordi vi kender ham jo godt fodboldmæssigt, men derhjemme. Om der var noget, du havde talent for og sådan nogle ting. Og så snakker hun krokket. Ja. Noget med, at han spillede krokket i baghaven, og så du kastet en af de her kugler, Ja. og så, hvad skete der så? Jamen, jeg synes også, hun skulle lære at spille fodbold, så kunne hun lige så godt lære det på en hård måde. Og så tager jeg den her krokkekugle og kaster op og siger, at hun skal prøve at hætte til den, og så blondineagtigt, som hun er indvendigt, så hætter hun til den. Det blev jeg ikke specielt populær over hjemme hos de gamle. Okay. Der er noget, vi skal vide, men det er jo ikke sikkert, du vil svare på det, sagde Line, men det er noget med, om du forklarer, hvad nøgenkrabben er og svanen. Hun sagde, det er jo ikke sikkert, du vil svare. Jamen, det vil jeg gerne. Det er lidt sådan noget kode, halløj. Jamen, nej, det er det egentlig ikke. Det ligger lidt i sig selv. Svanen, det er noget, vi laver, når vi er på ferie, hvor vi sidder ved poolen, og så hvis vi sidder og drikker lidt og spiller nogle lege, så hugger vi om, hvem der skal lave en svane i poolen, og det går simpelthen ud på at folde sig ud som en svane, og så lave en maveplasker i poolen, den der taber. Okay. Nøgenkrabben siger lidt sig selv at gå på 4 ben, eller 2 arme, 2 ben, hen ad et gulv, iført ingenting, selvfølgelig, igennem et lokale. Men det er ikke en familietradition, altså? Nej, altså ikke noget, nu. Du står bag. Ikke nu. Ja. Det kan godt blive, at jeg tager den op til jul, til en julefrokost eller noget. Men det er rigtigt. Det er 2 gode ting, vi plejer at lave, når vi hygger os. Nu har du jo en lang fortid fodboldmæssigt og sådan noget. Da du startede ud med at spille fodbold, så var der noget med en bamse, der hed Simon, og en, der hed Max. Og der er noget med, at du vil ikke spille fodbold, hvis Max ikke var med. Der er noget med, mor, hun stod med at holde de her bamser. Og så. Ja. Hvor gammel har du været engang? 17? Jeg tror, det var forrige år eller sådan noget. Nej, men det er rigtigt. Jeg havde en bamse, nu skal jeg lige rette at sige, den hed Vax.
Vax, Okay, ja. Og Simon, og det var 2 lykkebamser, jeg altid har med, for eksempel til indendørsstævner. Og det startede egentlig ud i, at jeg havde da jeg var helt lille, havde en lille dyne, som jeg ville have med på armen over det hele. Og det udviklede sig så til nogle bamser, som blev min lykkebamser, og dem havde jeg med over det hele. Og hvad der sker med dem i dag? Jeg tror sgu, de ligger i en eller anden pose et eller andet sted, desværre. Ja. De findes ikke rigtig mere. Det vil sige, hvis du ser fansen på tribunen, der står med den her lille elefant, så ved du godt, hvad det drejer sig om. Så ved jeg, hvad det drejer sig om her. Ja, fordi hvis jeg nu siger, at nu har jeg bedt en line om at finde det frem, så... Ja. Jamen, så bliver jeg jo nødt til at lave nogle mål, når den lykkebamse er frem igen. Det gjorde jeg dengang i hvert fald. Hvis vi nu skulle snakke lidt fodbold, så har jeg snakket med dig et par gange, og vi snakker jo altid support, når vi mødes og så videre. Sådan generelt fanmæssigt, synes du, det blev bedre på det sidste, nu har der været her siden 2008. Vi synes jo selv, der skete en lille forandring. Og der ryger en romerlys en gang imellem, og der bliver sunget, når der bliver taget hjørnespark. Hvad er din holdning til de der ting? Jeg synes, der er sket en stor forandring, siden jeg kom. Jeg synes, det er super fedt. Jeg synes, især romerlys, og så længe det ikke er noget, der sådan skader og bare laver stemning, så synes jeg, det er kanon fedt at lave en fed stemning. Så jeg synes, det er ærgerligt, hvis de kommer til at bandlys, romerlys, som de jo egentlig sådan lidt er i gang med. Men, jeg synes, det er fedt, at der kommer sådan en stemning, og så længe det ikke er kanonslag og så videre, bliver kastet ind på banen, så har jeg slet ikke noget imod det. Men jeg synes, den fangruppering, I er ved at lave nede i hjørnet, det ser vildt fedt ud, og med en masse flag, og I larmer helvede til, og det giver bare noget ekstra gejst derinde. Jeg snakker lige med Ertsen her på vej ind i omklædningsrummet, og spurgte, om det var ham, der begyndte at klippe dig, fordi de sidste 14 dages tid, der har du sådan skiftet lidt hår, og sådan, du havde sådan lidt hanekammer her, nu har du ikke hanekammer længere. Er det Ertsen, der klipper? Eller... Ertsen, han vil ikke indrømme det i hvert fald. Han sagde, at han mente jo en frisør, men det lød sådan... Jamen, Ertsen er jo meget, hvad kan man sige, bøsset i sin måde at være på, så han kunne godt være frisør. Ja. Men det er faktisk ikke ham, der klipper mig, det er min kære svigermor, der har klippet mig sidst. Okay. Hun synes ikke, jeg var rigtigt om min hanekam, så hun vil lave det lidt bedre. Så det er Randers standard frisører, når du ikke mener, det er dem, der går af herrer eller nogle gange? Vælger du selv, hvordan de skal sidde, eller går de bare mok? Jeg sige, den første hanekamp, den havde jeg faktisk på grund af, at vi klippede den på træningslejren. Det er en tradition, jeg altid gør. Så får jeg en af drengene til at klippe mig, ligegyldigt hvordan den ser ud. Det skal bare være en rimelig kort hanekamp. Ja. Så det var der, den kom fra, og så blev jeg ikke så populær, da jeg kom hjem hos svigermor, så hun klippede den til. Men du har også forsøgt dig med udenlandske frisører. Du har engang bevæget dig ud i de italienske gader. Det var ikke godt. Og så kom du hjem med en eller anden knastør hat. Og den blev ikke engang våd, da jeg gik i havet, tror jeg. Så tør var den. Jeg tror, jeg fik en føntør med sådan en rundkamp i 20 minutter. Og det var dengang, jeg havde hår ned til skuldrene, så det var jeg ikke ret tilfreds med. Konkurrencemæssigt, hvad har du med dine naboer? I har det vel fint, ikke? Der er noget med, at Riese han bor overfor, og du har Ertsen inde ved siden af. Ja. Sviner hinanden, banker på væggen om natten, så han ikke får det søvn, han skal have. Eller er der ikke andet der? Nej, altså... I overlapper lidt hinanden på de positioner der. Ja, det er rigtigt. Altså, jeg havde min battler med Jure, dengang han boede der. Nu er jeg som flyttet ind, men nogle gange om aftenen går jeg selvfølgelig ud og stalker ham og ser, hvad han går og laver i vinduerne, når står med en kigger, der kigger op i vinduerne. Og hører, om jeg kan få nogle lyde, eller måske lidt billeder derinde fra. Så det er mest det, jeg gør. Og så får vi et par kasser i morgen fra dig. Altså, ja. Jeg kan huske før i tiden, der kan du faktisk stå til træning og sige, at jeg laver mål imod OB i morgen. Ja. Jeg skal lige have dig tilbage igen. Så. Det håber jeg kan gøre igen. Ja. Men det vil være en god måde at komme tilbage på og lave et mål og forhåbentlig vinde. Men først og fremmest så skal vi have 3 point. Men at lave et mål, det var en ekstra bonus. Ja. Og vores gode fælles ven, Allan Olsen, snakker du stadigvæk med ham? Ja, det gør jeg da. Han har det godt oppe han er i det finske. I det finske nu? Ja, han har det dejligt. Ja. Men lad os se, om man ikke kan komme på rette køl. Det undrer jeg om. Ja. Jamen, jeg tror ikke, vi har mere. Ikke andet end en god kamp i morgen. Tak skal du have. Vi ses derude. Det gør vi. Det er i orden. God stil. Ja.